Jamen, tak skal I have. Vi er glade for at få lov til at spille her i aften og varme op for Berserk. Så tak, Berserk. Nå, hej Stig. Hvad så? Du kom lidt sent, hva'? Nå, hvad hedder det? Næste sang, kommer fra vores debutplade Ephemeros Virvar, som vi udgav i november. Vi spiller to sange. Det her, det bliver Afmagtskvad og Intet, Bliver. I'm dancing, it gets me.
kæft, hvor ser I bare dejlige ud. Kan vi ligesom at se på Lasse uden tøj? Eller Morten? Desværre er han ikke single mere. Gotta disappoint you til alle mændene derude. Men han er nu stadig nordmand. Kan du ikke sige noget på norsk, Morten? Yes. Det han sagde, det var, det var fedt, og I skal throw up and drink and throw up and drink again. Og Skål! Vi vil spille en lille sang nu, er det skoven? Ja, altså vi hedder ikke skov, vi har godt nok en kæmpe skov hængende bag os. Vi spiller en sang nu, vi spiller to igen. Den her hedder Urskov, og den næste, der kommer efter, den hedder Virvar. Den starter med nogle rigtig skønne toner, der får selv Troelses mor til at holde sig for ørene. I'm not your team.
Okay, det er sådan en afslutning på vores pladelyder. Nå, skal lege en lille leg nu. Skål! Nej, skål! Nej, skål! Okay, så bare skål! Og nu som et fodboldkor, I må også gerne synge. Vi er røde, vi skal skide. Nå, okay. Så skål for helvede! Skål! Nu er det snart tid til at se fucking Berserk! Det har jeg glædet mig til, men jeg ser det selvfølgelig også gratis. Ja, jeg har ikke nogen penge. Jeg har 26 kroner tilbage til resten af. Men fuck det. Hvad hedder det? Den sidste sang her. Jeg håber ikke, den er for sent at spille. Den hedder for sent. Watching me, I see that they can't.